Når jeg taler med folk, der enten skal i gang med at lave deres egen forretning, eller de skal i gang med nogle projekter, eller de skal i gang med noget generelt, så er der mange folk, der stiller sig kæmpe høje, urealistiske krav til sig selv. Specielt kvinder. Mænd gør det også, men kvinder gør det i særdeleshed, oplever jeg. Og hvis man stiller meget, meget høje krav til sig selv, specielt hvis de er urealistiske, så når man jo aldrig nogensinde at leve op til de forventninger, man har til sig selv. Og hvis man ikke lever op til sine egne forventninger, så går man jo og slår sig selv i hovedet hele tiden, og så kører man sig længere og længere ned. Så man kører faktisk sig selv ned hver evig eneste dag, baseret på urealistiske høje krav til sig selv. Altså jeg oplever, at nogen ringer til mig, og så taler vi sammen, og så siger de, jeg vil gerne lave en Facebook-video, så siger jeg, så gør det. Ja, men jeg ved ikke rigtigt, fordi jeg er ikke helt klar til at starte med det nu, fordi at det skal være en perfekt video. Hvor jeg tænker sådan lidt, jamen prøv at høre, du kan da ikke forvente, at når du laver din første Facebook-video, eller hvis du skal lave din første præsentation, at ting så bliver perfekte. Fordi der er jo ikke nogen mennesker i verden, der har lavet den perfekte Facebook-video eller skrevet den perfekte bog, første gang de prøver det. Hvis du bilder dig selv ind, at hvis ting ikke er perfekte, når du laver dem, hvis du så bilder dig selv ind, så er du ikke god nok, jamen så sker der en ting, det er, og så kommer du aldrig i gang. Så hvis du skal lave noget lige nu, så se at komme i gang, bare gør et eller andet. Og så kan det godt være, at du ikke får det samme resultat, som du havde forventet. Sådan er det bare. Nogle gange, når jeg laver fejl, så i stedet for at sige til sig selv, at jeg lavede en fejl, så siger du bare, det var en tester. Og så går du videre, og så har du lært af det. Så har du lært, hvis du laver videoen på den her måde, jamen, så er der ikke nogen, der gider at se den. Jamen, så i stedet for at sige, at så giver jeg op, så vil jeg aldrig lave videoer på Facebook. Det er jo bare en åndssvær undskyldning, så sige, jamen, hvad skal jeg så gøre for at lave en video, der er endnu bedre næste gang? Så lad være med at give op for hurtigt, og lad være med at stille alt for høje, urealistiske krav til dig selv. For hvis du gør det, så kommer du aldrig i gang. Så se at komme det ud af. Tro på det. Vi ses.